navn det er Lone Thielsen, og jeg er daglig sikkerhedsleder ved firmaet Vørd, og det ligger som hovedlærer i Kolding. Vi er 500 ansatte ved Vørd, hvoraf de cirka 300 er udkørende sælger. Vi råder over 320 biler og kører samlet cirka 11 millioner kilometer om året på landevejen. Vores trafiksikkerhedspolitik er en del af vores arbejdsmiljøpolitik. Den er ikke defineret særskilt, men den ligger som en del af arbejdsmiljøpolitikken. Den fornemmelse, vi har her i firmaet, er, at jo mere fokus vi har på trafiksikkerhed, jo mere ops der er på det, men jo pænere kører vores sælgere også. Alle nye sælgere, der bliver ansat, jamen de kommer igennem en introuddannelse, hvor jeg har tid sammen med dem, og hvor vi snakker meget trafiksikkerhed. De får udleveret nogle hjælpemidler, som gør, at deres bil er indrettet korrekt, så det i hvert fald ikke er indenfra, at ulykkerne de kommer. Men også, at de får udleveret en pjæse, hvor der står i, at de skal overholde hastigheden, og de skal holde afstand og holde begge hænder på rattet og øjnene på vejen. Vi følger også op på alle trafikskader. For hver gang der er en sælger, der laver en skade på bilen, jamen så ringer jeg simpelthen vedkommende op for at høre, hvad lavede du, mens da skaden den skete? Og hvis du har lavet noget, jamen, som snakke i telefon eller skrive på sin blog eller noget i den retning, jamen så får vi en snak om det, for simpelthen at forhindre, at det sker igen. Selvfølgelig har jeg oplevet den her, at de tænker, at hun er en politikvinde. Men altså, når man så kan komme med nogle eksempler, nu vi havde et førstehjælpskursus for sælgerne, jamen der viste instruktøren, at en sukkerknald på 2 gram, du ligger på en hattehylde, og du kører frontal ind i noget, jamen den smadrer forruden. Nu er vores sælger, de ligger og kører rundt med værktøj. Og så vil jeg sige til dem, jeg ved ikke, hvor den her skruetrækker, den måske lander henne, hvis der I bliver påkørt, eller I kører frontal sammen med noget. Og I vil jo også gerne hjem hver dag. Så sådan nogle ting der, at sætte fokus på, gør det lidt billedigt og sådan noget, jamen så siger de, hold op. Så kan de godt se, det er alvorligt. Og jo mere vi snakker om det, jamen, jo flere ting tager de også til sig, og de kommer også til mig nu med forslag til, jamen, hvis vi nu fik det der, så kunne det hjælpe os i vores hverdag eller noget. Og så går vi ind og kigger på det. Jamen, jeg vil i hvert fald råde andre virksomheder til os at have det som en introplan, når der bliver nye ansatte. Lav noget materiale til dem. Lav APV, som man skal. Arbejdspladsvurdering, at man får det lavet, fordi det er en rigtig god måde at få en dialog med de enkelte. Det kan, for vores vedkommende er sælger, det kan også være chauffør. Men i hvert fald, man får en dialog, fordi det er der, man har mulighed for at få sagt de ting, man mener. Og også, at man tager det alvorligt. Ved at følge op på skader og ting, og så viser man også, at man tager det her alvorligt.